Den 15. september 2011 skulle have været en mærkværdig dag for Rød Blok. Det var i hvert fald vores intention. Helle Thorning gav et løfte til hendes trofaste vælgere. Hun lovede: "Vi vil gøre vores yderste for at leve op til jeres tillid, for I har vist, at I ønsker et fælles samfund. Et samfund, hvor vi hver især tænker på andre og ikke kun på os selv." Og så fortsatte hun: "Et samfund, der bruger fællesskab, hvor alle er med og hvor hver enkelt får en chance til." Men dette løfte er blevet brudt. Det er et brudt løfte, som kan mærkes i tilliden til folket i Rød Blok. Dette er et løfte, som Enhedslisten ville have holdt. Helle Thorning, hun mangler at give svar. Hun mangler at give svar på, hvorfor at hun valgte at give skattelettelser til de advokater og til overlægerne og til folk som mig, hvor at hun valgte at lade de arbejdsløse være tvunget til at betale omkostningerne. Er det okay? Er det okay, at Helle Thorning gør sådan noget? Nej, selvfølgelig er det ikke det. Giver det mening at give flere penge til de rige og færre til de fattige? Nej, det giver ikke mening. Giver det mening, at Helle Thorning vælger at bryde tilliden til vælgerne ved at gøre præcis det modsatte af, hvad hun lover? Nej, det giver ikke mening. Og vi hører endnu en ting, der ikke giver mening. Hvorfor vi har den selv samme regering 3 år senere? Hvorfor har vi ikke skiftet den ud endnu? Ja, og hvorfor er det, vi har en regering, hvor der er tydelig klasseforskel, der er manglende ligestilling, og hvor en generel uretfærdighed hersker? Enhedslisten tror og håber på et mere ligestillet og et forbedret Danmark i fremtiden. Vi vil gerne investere i en fremtid, i vores fælles velfærd. Vi vil have flere jobs, samt mere tryghed på arbejdsmarkedet, fordi arbejdsløshed det er et fælles ansvar. Lad os dele arbejdet, og lad os dele den velstand, som er i vores fælles samfund. Vi vil skabe økonomisk lighed, for det er trods alt logisk, at det er de bredeste skuldre, som skal bære den tungeste byrde. Og vi vil sætte almindelige mennesker i fokus. Det skulle ikke kun være kapitalfonde og grådige virksomheder, som får alle goderne. Det burde også være de almindelige mennesker, som får rettigheder og frihed. Vi vil skabe en levedygtig natur, en bæredygtig natur, for at lave vores Danmark til et fælles grønt miljø. Ja, den tro, den vilje og den kærlighed, det er til vores fællesskab. Ja, og det kunne være meget stærkere end det, vi nøjes med lige nu. Fordi hvis vores sammenhold det er stærkt nok, så kan vi udrette meget mere, end vi tror. Fællesskabet, det er jo det vigtigste, og trods alt er det fællesskabet, som vælger politikerne. Så kære venner og kære vælgere, hvis I tror på det, og I står sammen, så kan vi fælles skabe et nyt og forbedret Danmark.